udgangspunktet var sådan set, at vores far han gerne ville have nogle vindmøller hjemme på vores gård. Men det var ikke nødvendigvis så nemt, så må vi finde nogle andre steder og sætte dem op. Jens begyndte sammen med sin bror Søren at udvikle og sælge vindmølleprojekter. Hvad sagde du det hernede? Det var bare det. Det var den og den og den. I bund og grund, så ville vi sådan set helst have beholdt alle møllerne selv. Men så kan man sige, så er det her jo da et kompromis mellem, at man sælger møllerne, men man får lov til stadigvæk at passe dem. At udvikle og drive en vindmøllepark for en kreds af investorer, er et kompliceret samspil af jura, administration og teknik. Det findes der ikke en... Der findes andre virksomheder, der kan det også. Men så er det en virksomhed lidt lignende vores, og det er ikke sådan en, der er i hver by. Der er måske 2-3 stykker i Danmark. Det er Vestas 112'eren, de har planlagt. Samtidig har Eurowind Energy en unik forståelse for kundernes synspunkter. En af de ting, som jeg tror adskiller os fra mange andre, og så kan man selvfølgelig diskutere om det er innovation, det er, at vi tænker meget som vindmølleejere, fordi vi ejer også rigtig mange vindmøller selv. Og det vil sige, at vi er jo sidestillet i den situation, vores kunder er. Eurowind Energy forsøger også at være på forkant med udviklingen og holdt længe øje med markedet for solceller. Så dengang, at solcellerne de var faldet så meget i pris, at det var rigtig attraktivt for privatpersoner i Danmark at sætte dem op, jamen der var vi klar. Afslutningen på solcelleeventyret har fået Eurowind Energy til at afsøge nye markeder. Det gælder altså om at kan finde de muligheder, som et kraftigt reguleret marked, det altid vil have. Og der skal vi simpelthen være lidt hurtigere på tæerne end de andre. Aktuelt er Eurowind Energy i gang med at finde andre kunder til vindmøllestrømmen, fordi prisen på elnettet er meget lav. Man kan lave brint med strøm, man kan gå pølser med den. Altså, der er så mange muligheder for at bruge strømmen, at jo længere, jo billigere den bliver, jo større, jo flere muligheder kommer der. Tag fat på innovation, fordi det betaler sig. Præsenteret af Vækstforum Nordjylland.